Hej og velkommen til en special udgave af Vinimportørens Lod. I dag er det sort fredag, hvilket her bliver tolket som en dag, hvor som står i den sorte humors tegn, fordi tilbuddet får I ikke. I får altid den skarpeste pris, så der er ikke ret meget at pille ved, og det er der heller ikke i dag. Derfor har jeg i dag valgt at åbne en flaske Günther Steinmetz Pinot Meunier 2011, unfiltreret. Og når Steinmetz siger ufiltreret, så mener han det. Det er en grumset vin. Faktisk så grumset, at der flyder grene rundt i flasken. Så altså en vin fuld af stav, og ikke decideret stav som i egetræ. Den er faktisk meget sådan grønt tobak, eller fjollet tobak hedder det nok nærmere. Meget urtet. Meget syrlig og funky, men ikke decideret altså, som i naturvins skæv eller noget, men en krasbørstig fætter. Og ikke en vin, jeg tænker, I ville skulle smide på til Tante Odas 70 års fødselsdag. Det skulle da være for, at I kunne få lov at sige, så får du også noget stav i dag, Tante Oda. Hvis I forstår den. Ej, det var sgu lidt. Ja, nå. Fuldstændig frisk syre. Frisk vin, masser af knald på, masser af urter, tobak og kirsebær og lakrids. Det er sgu en anderledes rødvin, men det er også tysk Pinot Meunier. Og det er tysk Pinot Meunier lavet meget seriøst, meget koncentreret. Uden at miste balance og uden at blive alkoholisk og trætende. Så det er den vin, vi drikker her i dag. Og fortæl endelig, hvad I drikker. Men det var det for i dag.